Velkommen til Fremmedhed og Bekendtskab. En serie af podcasts. Vi præsenterer et antal bonusudsendelser, som hænger sammen med vores radioprogram. I kan lytte til samtaler med kunstnere og aktivister, reportager fra festivaler og andre større begivenheder, essays, anmeldelser, digte og breve. Vi opfatter os som et non-binært oprør med det formål at skabe et sprog og en verden hinsides race, etnicitet, køn, sex og klasse. Riv murene ned, få magtens statuer til at smuldre og modtage den anden med et åbent sind. Kuratorens rolle og kuratering af kunst. Vi lever i en tidsperiode, hvor kuratoren har fået en voksende rolle. Store dele af publikum og også en del kunstnere kan nogle gange opleve det som et overgreb. Derfor er der opstået en kritisk diskussion af kuratorens magt. Ofte kan diskussionen virke som en lidt ensidig afvisning af kurateringens berettigelse og dermed også en tilsidelse af kuratoren. Den meget lette konklusion kan meget nemt blive, at kuratoren ødelægger kunsten og forhindrer publikum i at opleve værkerne. Vi har gennem den seneste tid ofte mødt Iben Bach Elmstrøm forskellige steder i det københavnske kunstmiljø. Hun har gennem en længere periode arbejdet som kurator. Derfor har vi bedt hende om at give os et andet perspektiv. Samtalen med Iben Bach Elmstrøm foregik på den fri udstillingsbygning den 31. maj 2022. Mit navn er Iben Bach Elmstrøm, og jeg er udstillingsinspektør på den fri udstilling, men den betegnelse er også kurator, kan man sige. Det bliver brugt lidt de gamle titler herinde, og det kan jeg egentlig godt lide, fordi når folk så ikke gider høre efter, så kan jeg sige, at jeg er inspektør, i stedet for at sige, at jeg er kurator. Min baggrund er, at jeg er faktisk uddannet billedkunstner. Altså, jeg har en bachelor som billedkunstner, og har lavet malerier og sådan lidt klassisk uddannelse fra England. Og da jeg så var færdig med det, der stod jeg lidt et sted, hvor jeg faktisk var mere interesseret i at lave udstillinger sammen med andre og den her mere kollektive form. Så det begyndte jeg så småt på, uden at sådan egentlig at have den her kuratortitel så præsent. Men det voksede på mig, og så tog jeg en uddannelse som kurator fra Goldsmith University, en kandidat på 2 år. Så fik jeg ligesom formaliseret det, men det er også en retning, hvor man forsøger også at se det fra kunstnerens perspektiv. Så jeg tror, at det, der karakteriserer mig, det er faktisk, at jeg har været meget vant til at operere i begge kontekster, hvor man både sætter pris på det kuraterende i en mere institutionel eller diskursiv eller formidlingsmæssig, som du siger, det der det overkuraterede, det tematiske vil det typisk være, som en kurator måske ligger an til, og så har jeg også bevæget mig meget over i, hvor det faktisk er kunstnerne selv, der har den her, de her kurateringsbegreber i hænderne. Og jeg har jo tidligere stået for 68 Art Institute, som er et sted, hvor vi har arbejdet meget med at prøve at spørge til, hvordan kan udstillingen være en research-situation. Og det handler nemlig igen rigtig meget om, hvordan kunstnerne kan bruge en udstilling også til at fordybe sig og stille nogle grundlæggende spørgsmål, altså næsten en form for grundforskning, vil jeg sige. Så jeg er vant til at træde lidt i begge retninger, vil jeg sige. Det er måske en meget god introduktion for nu. Men for at forstå det der med kuratoren, fordi når du beskriver det nu, så er det jo sådan et, så kommer jeg lidt til at, og det gjorde jeg måske egentlig også på forhånd, prøve at tænke, kan jeg ligesom forstå det udefra det her med kuratoren, ja. Ikke? Og når du snakker, så tænker jeg, det er jo ligesom, det er ligesom den måde, man snakker om teater på, ikke? Altså hvor der er nogle forskellige, der er ligesom nogle forskellige roller, ja. I et kollektivt kunstnerisk rum. Og når jeg så begynder at tænke på teater, så kommer jeg til at tænke på, at for en del år siden, så snakkede man meget om 3 roller i teateret. Ja. Altså instruktøren, dramatikeren, og så det nye barn, altså dramaturen, ikke? Som man på det tidspunkt synes var noget farligt noget. Så kom dramaturen, ja. Og så havde man den analyse af, at det sådan havde skiftet. Altså nogle gange, der havde været sådan en periode for instruktøren, hvor instruktøren har bestemt det hele, men så var der en periode, tror jeg, omkring årtusindskiftet, ja. Var det. Hvor man sådan snakkede meget om dramaturen og dramaturens magt og sådan noget. Ikke?
og som dramaturgerne selvfølgelig synes var godt, og de havde ofte sådan en, i hvert fald mere eller mindre akademisk baggrund, i hvert fald også, ikke? Men det gav sådan noget clash, kan man sige, ikke? Og det er lidt det samme, som jeg egentlig har set udefra, inden for billedkunst. Men det, der er interessant, synes jeg, ved det, du siger nu, det er, og som jo også er det, der skete i det moderne teater, eller i det unge moderne teater, at det bliver sådan en mere samarbejdende proces, og en mere kollektivt og en fladere struktur. Ja. Men er det så, så tænker jeg så på, har det noget med generationer at gøre? Altså, er det fordi, at verden på en eller anden måde har forandret sig? Jeg synes, det er meget sammenligneligt, det du siger, og også den historik, du ridser op med tidsperspektivet. Man kan sige, at i 90'erne, det måske rykker den så lidt tidligere for billedkunstfeltet, men i 90'erne, der er der i hvert fald nogle store, måske, altså de er kuratorer, men de ligner måske mere den personatype, som instruktøren typisk har haft. Vi har sådan nogen som Hans Ulrik Obrist og Harald Seemann, som nogle af de første virkelig store kuratornavne, som tager de her diskurser op og virkelig, virkelig sådan fastsætter, hvad en kurateret udstilling er, og det er virkelig i stor skala. Hvis vi skal snakke om det sådan rent historisk, så synes jeg, at det er vigtigt at tale om, at kuratering har eksisteret i meget, meget lang tid inden i billedkunstens felt. Fordi du kan se, faktisk, hvis vi tænker lidt over, hvad det er for en bygning, vi sidder i, den frie udstillingsbygning, der er du jo over i det kunstnerkuraterede, og det går faktisk helt tilbage til den fris oprindelse i slutningen af 1800-tallet, hvor kunstnere kollektivt går sammen som en gruppe og siger, den måde, den definition af kunsten, som institutionen tilbyder os, den er vi faktisk ikke enige i, og vi synes, der skal nogle nye internationale impulser til Danmark, og der har vi nogle spæde bud på kuratering, som ligger forud for museets og den institutionelle greb faktisk. Og det, du tænker på, det er de her kunstnersammenslutninger. Ikke? Ja. Altså det er Grønningen for eksempel, og det er Den Frie og Decembristerne og alle de her. De er den der række, og som jo, det er jo sådan set interessant og spændende, fordi det er jo et gammelt fænomen. Det er nemlig et gammelt fænomen. Som vi ikke forstår, eller som rigtig mange mennesker ikke forstår som kuratering. Man vil typisk forstå det modsatte ved det, men hvis man tænker på, hvad de gjorde i deres oprindelse, var det jo super radikalt, og de tog jo nogle ting ind på en helt anden måde, og de legede med udstillingsopsætninger på en måde, som var anderledes end salonhængningerne. Ja. Så der var du jo ude i noget, på engelsk siger man et ord, der hedder exhibition making, og det er sådan meget bredt. Det vil sige at lave udstillinger. Ja. Men det ord, det rummer ligesom lidt bredere, synes jeg, end kurateringen gør, og den er også mere sådan blød i sin definition. Plus man kan også sige, at kigger du på surrealisternes måde at gå til gruppeudstillinger på med taxaer, der kører rundt, og lommelygter, du skal ind og lyse med i en udstilling og sådan noget, det er jo super publikumsinnoverende kuratorisk på en måde. Det er jo bare før, vi har begreberne og trenden på plads. Så jeg synes, det er vigtigt lige at sådan, faktisk spole tilbage og begynde at analysere på, hvad er det kuratoriske. Men det bliver stort i 90'erne. Og det går fra at være æstetisk og optaget af billedkunst og værk mod værk her i 90'erne og op mod midten af 90'erne, slutningen af 90'erne. Og så går det over i faktisk en mere politisk dimension, hvor man begynder at tale om det kuratoriske som en konstellation af noget. Så nu er det ikke længere kun kunstværkerne, der er i spil. Der er også andre objekter. Det kan være museumsartefakter. Det kan være forskellige informationer. Det kan være befolkningsgrupper, det kan være lokaliteter, altså forskellige kontekster, man begynder faktisk at koble ind for at lave noget, der faktisk måske er mere sådan diskursivt komplekst, og nogen vil sige mere akademisk anlagt, fordi så kan det have en mere antropologisk undersøgelse, eller det kan handle om det postkoloniale, eller, og så de her objekter bliver jo sprængfyldt med politik, når de så bliver hævet ind i sådan en kontekst. Så det er lidt den form, vi bygger videre på nu. Men så den, du tænker på, at det der er skiftet, det er, at tidligere, så var det en mere sådan rent kunstnerisk, æstetisk måde at tænke på. Altså, der var ikke noget politisk eller ideologisk projekt. Der kunne sagtens være en masse politisk i det, og tematikken kunne også være meget politisk lavet, men det er lidt nyere, det der, at vi simpelthen skal ind og røre ved en arkeologisk samling, rent kuratorisk, og så sætte næsten samtidskunstværker ind for at understøtte, eller man kigger på nogle tøjsamlinger et eller andet sted, hvor der har været en kolonial historik, der ligesom peger på noget, og så er der nogle andre kunstnere, der ligesom
støtter ind og taler ind i de her for eksempel historiske artefakter, men det kan jo også handle om, at man nu, som vi så det i Venedig, ønsker at have en Sami-pavillon, som understøtter kunst lavet af en særlig befolkningsgruppe, eller man har Roma-pavillon i den polske pavillon i år, der også går ind og handler selvfølgelig om kunstens rum, men den handler om hierarkier og geopolitisk, geoæstetik på en ny måde, ja, i forhold til, hvis vi spoler lidt, ja, tilbage i tiden. Men det er meget interessant, at du netop nævner den nordiske pavillon, fordi den starter meget ud på den, ja, måde, ikke? Hvor, man ville undre sig over, hvad er det egentlig, der foregår her? Hvad er det? Ja. For det første, det er den nordiske pavillon. Hvad har den med det nordiske? Okay, vi har noget samisk kultur deroppe, men, ja, fordi det var nærmest lidt etnografisk. Det kom til at fremstå sådan meget, ja, etnografisk. Ja. Og det var meget svært at være derinde på en eller anden måde, fordi ja, det var en meget, jeg synes, det var en meget, ja, mærkelig oplevelse. Ja. Fordi jeg tænkte på, hvad sker der egentlig her? Altså, hvad har det her med noget som helst at gøre? Er det, ja, fordi, at vi simpelthen er for påtvunget vores egen heritage på en eller anden måde, som vi ikke har nogen anknytning længere, fordi der er så meget andet heritage rundt omkring, ikke? Fordi hvis man går til pavilloner, nationale pavilloner, ja, så er der ligesom, så er heritage mere sådan direkte, ikke? Bestemt. Og det var en underlig fornemmelse, ikke? Ja. Som om, at det ligesom var noget ydre i en anden forstand. Det er det, og det er jo det, der er et meget godt eksempel på, hvor kurateringen også kan lande henne, ja, hvor du faktisk i nogle tilfælde næsten også bevæger dig ud af, du kan godt bevæge dig næsten ud af billedkunstuniverset, eller ende med, altså jeg har også set nogle eksempler på nogle udstillinger, der går meget over i science og eller bioteknologi, eller hvor man næsten kan sådan stå og lede lidt efter samtidskunsten. Så det er også en udvikling i kraft af, at det her kurateringsbegreb, det er jo blevet enormt stort. Du er også kurator inde på din egen Spotify-liste, og madanmelder og kuraterer også restaurantbesøg. Altså, du ved, det er sådan, ja, ind i hele vores populære kultur, at begreberne bliver brugt. Jo, begrebet er så røget ud, som mange begreber jo gør, ikke? Det er det. Men det er jo noget, vi ofte er vant til i virkeligheden, ikke? Uden at det har noget med sagen at gøre. Altså, vi bruger så ordet i nogle andre sammenhænge, hvor vi mener lidt det samme. Men selvfølgelig har du ret i, at det er ligesom blevet spredt ud, og hvad er kuratering så, kan man sige? Det er det. Hvor er kurateringen henne, ja, ikke? Men, det er det. Der er sket en åbning af det. Men når du snakker det om det der med, ja, grænsen med samtidskunsten, så tænker jeg på, hvad er det? Fordi en af mine egne tanker, da jeg gik rundt på Venedig BL i år, er, at der er kommet rigtig meget tekstil, ja, ind i kunsten. Mm-hmm. Og så tænker jeg på, og der kom jeg til at tænke på, hvor er det egentlig, at billedkunsten er henne? Fordi tekstil, der kommer, i hvert fald traditionelt set, har det været meget rodfæstet i kunsthåndværket. Og i andre dele af verden, der er der ikke så hård grænse mellem samtidskunsten og kunsthåndværket, så der er det ikke den helt samme problemstilling. Men her har det været. Og spørgsmålet er, hvad sker der så? Sker der et kollaps mellem forholdet mellem kunsthåndværk og samtidskunsten? Eller tager tekstilet også som materiale på grund af dets egen taktilitet, også et helt andet sted hen, eller Det er faktisk nogle holdninger til det der, hvor står billedkunsten, eller hvad kan billedkunsten være? Det, som jeg tit tænker på, når jeg begynder at tænke over det tværæstetiske, altså hvad er det for nogle former, der hele tiden opererer tværæstetisk, så tænker jeg meget over, hvordan vi har været dannet ind i, særligt i billedkunsten, dannet ind i at holde fast i, ikke at blande arkitektur og design og scenekunst og andre. Og der har været en anden form for renselsproces, som har foregået i meget, meget lang tid, hvor man har forsøgt at stå meget fast. Igen vil jeg sige, at det er vigtigt at gå langt tilbage i historikken og kigge på, igen, måske surrealisterne, eller hvordan den frie udstillingssamslutning her også er opereret meget, meget mere tværæstetisk. Så man kan godt finde det tværæstetisk, men du skal lidt længere tilbage. Der ligger ligesom sådan et moderne projekt, der går ind og kategoriserer ret meget. Det handler ret meget om at stadfæste nogle traditioner og klassificere noget, og det samme sker jo i virkeligheden for arkitekturen og for de mange andre felter handler det også om ligesom at og det ser jeg som sådan en sådan lidt tung modernistisk diskurs, som vi er meget lejret ind i, men som vi faktisk lige nu prøver at gradbøje lidt, prøver at åbne lidt op for. Jeg synes, der sker nogle rigtig dejlige åbninger omkring, at man netop kan arbejde kuratorisk, og der kan være nogle fede energier og nogle projekter, der faktisk bliver langt stærkere af, at du arbejder meget mere tværæstetisk med det.
Jeg synes, det har været spændende selv at følge. Jeg har fået lov til at følge nogle designdiskurser lidt, fordi jeg tidligere arbejdede på faktisk en designmesse, hvor jeg sådan følte mig sådan, det var egentlig ikke mit faglige ståsted, men så blev jeg ret hurtigt klar over, at det var det jo måske faktisk alligevel, når jeg så tænkte mig om, fordi der skete der sådan, det var så i en mere kommerciel kontekst, hvor der sker en interesse, hvor der også sker den crossover, at folk har ligeligt interesse i designobjektet som et kunstværk. Og så du har ligesom nogle forskellige, jeg tror, der er nogle forskellige faktorer. Jeg tror, der er både noget diskursivt, der gerne vil af med de gamle, modernistiske, tunge sådan opdelinger. Ja. Og så sker der noget marked og noget, der går rigtigt. Det går meget hurtigere faktisk. Ja. Det er sådan nogle mekanismer, der kan spinde meget hurtigere. Og det påvirker faktisk også. Folk vil ikke altid indrømme, at det har en virkning, men det har det jo rent faktisk. Det kan vi jo se. Så jeg har været utrolig glad for at selv også blive åbnet op for kunsthåndværk. Og også fordi, som du selv siger, med materialerne og det taktile, og der er vi jo også ude i, at man nu er et komplekst sted i forhold til, at tekstilværker kan godt have i sig selv i materialitet et utroligt tematisk politisk afsæt. Og det er den analyse, den kuratoriske omtanke, som nu er til rådighed, og det er derfor, at vi også ser mange ting sat i spil, og du har også arkitekturen, som for nyligt, for ikke ret mange år siden, også kommer ind og får en meget politisk definering, og forensic architecture, og nogle af de store navne, der faktisk er inde og pille rigtig meget ved hele vores opfattelse af, hvad er en bygning, hvad er en institution, hvad er overvågning af bygninger, og du ved, altså mange ting. Arkitekturen har været der igen længere tid, synes jeg ikke, fordi jeg har tit gået rundt på kunsthuset, også her i øvrigt, tænkt på, okay, Det er jo en arkitekturtegning. Det kan jeg ikke rigtigt, fordi at jeg skal kunne se værket sådan lige i et instant. Men det der værk, det er ligesom at se, altså tekstværker er også problematiske. Ja. Det der, altså, men, hvad er det, der blander men, sig? Ikke? Men det tværæstetiske perspektiv er jo interessant nok, kan man sige. Ikke? Og det er igen måske tilbage til den der rendyrkelse af rummet. Ikke? Altså vi har jo tilbage til 90'erne op mod YBA's og de her store white cube-gallerier, hvor alt skal skrælles helt fra. Ja. Du renser, det er hvidt, det er hvidt, og det er helt skarpe kanter, og teksten står simpelthen så skarpt, at du kan simpelthen ikke finde støvkorn på den næsten. Eller sådan. Så den der renselsesrum, som vi lige har været i, men måske faktisk nu er vi mere interesseret i også, hvad sker der med kunsten som et site-specifikt objekt. Man kan se det også i biennale sammenhænge, måske ikke så meget Venedig-biennale, men nogle af de andre biennale har ret meget site i spil, hvor at kunstneren faktisk får en commission til at lave noget, der svarer helt ind i, ind i et rum. Ind i et rum, og man så jo... der var faktisk nogle eksempler på biennalen på det. Det var der faktisk, altså hvor den tyske og den spanske, hvor der er to yderpunkter. Bestemt, Som jo har taget pavillonen som direkte udgangspunkt. Ja. Det er et super godt eksempel på lige præcis det der. Men så er det måske... Jeg har tænkt på også igennem en senere år, at mange af videoværkerne, de har været på vej hen i retning af rumkunst, ikke? Fordi de kun fungerer, hvis de er i et rum. Ikke? Mm. Altså det synes jeg har været meget tidligt allerede for næsten 20 år siden, da jeg kom til Dokumenta for første gang. Ja. Der gik jeg frustreret rundt til alle de videoværker, så kom der endelig et rum, ikke? Som var sådan, objekter. Som var koreograferet, som faktisk var kurateret, ikke? Ja, som var skabt som rum. Så der er måske også... Altså, vi har måske også i de senere år været vant til nogle typer af kunst og kunstværker, som har ført os et sted hen, ikke? Eller som nærmest som tvangsmekanisme har haft, at det her skal være et rum. Det kan ikke være en væg, og der kan ikke være noget andet i rummet, fordi så er der ikke noget værk lige pludselig. Lige præcis. Altså, det er jo... Altså, værkerne er så blevet flyttet rundt, men lige pludselig så ser man det samme videoværk i Aarhus, og tænker, det er mærkeligt, fordi det minder mig om et eller andet. Og så kan man ikke engang hele... Nå jo, men det var det, så. Men så var det bare ligesom lavet i en anden, på en anden, i en anden form, eller bare i et andet rum for den sags skyld. Jo, og man kan sige, det er jo meget interessant det her med den formidlende stemme, og det er jo meget ofte en institutionsstemme også, der ligesom insisterer på et narrativ, på en tematik, på at publikum ligesom bliver båret. Og en koreografi, hvad for en vej går de i udstillingen? Nærmest et headset på, hvis vi er over i den vilde version af det, der forklarer alle skridtene. Og der må man jo måske bare konstatere, at det kulturinteresserede publikum er et meget voksende publikum. Og man har nok forskellige grader af, hvor meget formidling man ønsker. Og jeg tror, der ligger en udfordring i dag at forstå, hvor er vi henne. Fordi vi bliver mere og mere komplekse, vi har mere og mere...
til rådighed ved ham, som jeg sagde tidligere, før vi startede interviewet, det her med kultur on demand, ikke? Altså, yeah. Vi har simpelthen mulighed for at tappe ind i små, snævre, dokumentaristiske, kunstneriske former, lige når vi kommer hjem fra at hente børnene fra daginstitutionen, eller sådan. Altså, der sker jo en udvikling der, og der tror jeg også, man har godt af at kigge på, hvordan kunstnere går til kuratering, fordi de er nogle gange lidt mere modige i forhold til at lade folk... Og vi tænker på, at institutionerne er virkelig bag ved publikum. Ja, altså man kan sige, der er mange, der mener, at kuratorens definition er sådan en mediator mellem kunsten, kunstneren og så publikum og udstillingen. Ja, okay, så der er mange, der sådan ser den rolle som sådan en helt klar mediatorrolle, hvor man ligesom prøver at varetage publikum og varetage kunstneren på en eller anden form for lige vis, men at der ligesom, at det hele glider. Der skal ligesom nogen til at oversætte det til dem, der kommer ind ad døren. Og det har selvfølgelig noget at gøre med, at kuratoren ofte er institutionsperson. Ja. Det behøver de ikke at være, men det er der, den er meget tydelig. Nå, også at du tænker på, men det mener du så, at det er ligesom i opbrud? Altså, jeg ved ikke, om det er så meget eller i opbrud, eller mener du, men, at det er noget, der ligesom venter på os, fordi at publikum vil kræve noget mere? Jeg tror, det venter lidt på os i kraft af, at der måske skal arbejdes lidt med nogle nye publikumsvaner. Altså, fordi vi er vant til nu at kunne gå på... Så skal vi måske gå på museet meget sent om aftenen. Du ser nogle udvidede åbninger. Der er nogle nye behov. Ja. Og dem kommer vi til at fortolke på, tror jeg. Men jeg tror også, vi har brug for som institutioner og som kuratorer, om vi er de freelance kuratorer, eller om vi er kunstnere, eller hvem vi er, så tror jeg, vi har brug for også at kigge på, hvad det er, kunstnerne har gjort i lang tid og gør i mange år, fordi de tager faktisk lidt mere modige nogle gange, og de bruger nogle greb, som tapper ud af de her mekanismer. Og det tror jeg er noget, der passer rigtig godt ind i der, hvor publikum er ved at bevæge sig hen. Og det er jo også noget, vi arbejder meget konkret og strategisk med her på den frie udstilling, at kunstnerne skal have lov til at have mulighed for at definere både store og små udstillinger. Vi har Dacabo-serien herinde, hvor vi inviterer kunstnerdrevet udstillingssteder til at genopstå. De kan være dvaleliggende, eller det kan også være kunstnerativt. Altså kollektiv og nogle kollektive former. Men også op i salene, for eksempel, åbner vi en udstilling. Den næste udstilling, vi skal åbne, er Kirsten Ortved, Lawrence Wiener og Rosemarie Trockel, hvor det faktisk er med udgangspunkt i Kirsten, der har inviteret kunstnere. Og det er jo også en måde at sammensætte og gentænke. Så det er faktisk for den frie, og det er jo igen vores DNA, vores ophav, går tilbage til... Ja, det er et forsøg på. Det er jo et forsøg på, at holde fast i vores... Sige, som for ligesom at tage konsekvensen af jeres af vores historik. Og nu sidder vi jo faktisk her i vores arkiv, og man kan se, det sjove er, at herovre i de her kasser, der ligger der jo brevkorrespondancer med kunstnere, der kan du også finde nogle kurateringsnedslag, hvis du vil. Hvis du er grundig, og hvis du kigger godt efter, så vil du sagtens kunne med kurator-analysebriller på, gå ned og finde en masse spændende dialoger, der handler net om, hvordan er det, vi laver udstillinger, hvad er det, hvordan er det, vi møder publikum, hvordan er det, vi ikke vil møde det, hvem er det af internationale kunstnere, der skal være her nu, og hvorfor, og hvad handler det om, og sådan noget. Det findes alt sammen. Det er jo bare set anderledes, fordi vi er lang tid før nettets oprindelse. Jeg tænkte på, for noget tid siden, der var jeg inde og se den der gøjlerne, sammen, jeg går ud fra, at du var involveret i. Det var jeg nemlig, ja. Og når grund til, at du nævner den, det er, fordi det er jo beskrevet som sådan et tværstilisk projekt. Bestemt. Altså som en konkret blanding af billedkunst og teater. Og så vil jeg spørge dig om, hvordan blev det, kom det ligesom i stand? Mm. Var det den her kunstnergruppe, der kom, eller hvor meget var du ligesom inde over det? Og hvad er dine betragtninger omkring det tværstilistiske samarbejde der? Fordi det er jo sådan et eksempel på noget af det, vi snakker om, eller det kunne være et eksempel. Det er det bestemt, og det er et rigtig godt eksempel. Og den frie udstilling har lavet et samarbejde med Husets Teater, og det hedder Toaster. Ja, og Gøjlerne var en del af Toaster, og det er netop et tværæstetisk projekt, der forsøger at prøve at undersøge grænsen mellem billedkunst og scenekunst. Og faktisk igen tilbage til det her med publikumsvaner eller traditioner, og så handler det faktisk om at skubbe på begge diskurser for at finde ud af, men skal vi nogle nye steder hen, og kan vi komme nogle nye steder hen ved at netop at have et tværæstetisk udgangspunkt, eller en institutionel ramme, der både står fagligt på det scenekunstneriske og det billedkunstneriske. På den måde er det sådan rent formelt, er det et projekt. Ja, ja. Og man kan sige, med Gøjlerne, der sker der jo noget, synes jeg i hvert fald, noget ret fantastisk i form af, at man både har en udstillings
udstilling. Man insisterer på en udstillingsinstallation, altså en situation, hvor du går ned og oplever noget, der har en form for værkkarakter, men det ligger også og vipper over i noget andet i form af props eller teaterrekvisit eller scenografier eller sådan. Altså, jeg synes lige præcis, det projekt var meget spændende i forhold til, at det hele tiden ligesom lå og svingede ind og ud i. Og faktisk gjorde det på en måde, hvor man genkendte, det kunne jeg i hvert fald forstå, når jeg talte med folk, der havde mere teaterbaggrund end mig, at det var jo helt nede at røre ved nogle meget sådan klassiske teatergreb og måder at lave teater på, som man typisk i dag vil sige, er det ikke forbi, eller? Hvad kan du sige, noget af det kunne godt virke sådan lidt teatralsk, altså, og det er jo det, som teaterfolk så vil reagere på. Ikke? De reagerer nemlig. Men samtidig så er det også genkendeligt, selvfølgelig. Lige præcis, og man kan jo sige, tilbage til det, vi snakkede om tidligere, billedkunsten, der reagerer lidt på, at kunsthåndværkeren lige pludselig også, altså, det er jo nogle af de samme dynamikker og reaktioner, som sker, fordi vi har været meget vant til de her adskillelser, og passen på vores felter, og Vi er spidskompetencer hele tiden, og vi har så kompleks en verden, at vi også har brug for at holde fast i vores fagligheder, og det synes jeg også, man skal, men måske med også en åbenhed over for at prøve at lære noget, og prøve at gå nogle nye steder hen. Og det, der er fantastisk ved Toaster, det er faktisk også, at det prøver at eksperimentere med, hvad teaterpublikummer er ret vante i deres måde at gå i teateret på. Hvis vi skal prøve at skubbe lidt til det, og faktisk, altså man kan sige, billedkunstnere, de er lidt mere åbne over for, så tager vi lige til en performance der og der og rundt omkring. De er vant til at foregå noget i det rum, hvor de plejer at komme i, kan man sige. Præcis, de er vant til at få nogle overraskelser på en anden måde, men så er de måske også lidt mindre vant til at træde ind i teaterrammen, altså sætte sig i den røde stol og se scenetæppet gå fra, eller sådan. Men alligevel er der utrolig mange fælles interesser og utrolig mange ting, der faktisk handler om samtid og handler om den aktualitet, vi står i lige nu. Ikke? Det jeg tænkte på, hvordan var publikums modtagelse i virkeligheden af det her projekt, fordi at det, der var meningen, kunne man sige, sådan som jeg så det, det var, at man kunne gå ind og se de her episoder. Ja. Men det var sådan set i lige så høj grad meningen, at man skulle gå ind i rummet og se rummet, som jeg er enig med dig i, lignede ved første øjekast sådan en scene. Altså man skulle gå ind og se både, når der så foregik noget i det rum, fordi det var meningen, at gruppen ligesom skulle øve der undervejs. Ja. Ikke? Men man skulle også bare kunne gå ind i rummet. Ikke? Så mit spørgsmål er, det jeg har tænkt på, det er, hvordan blev de muligheder brugt, og hvordan blev de modtaget? Ja. Kan man sige, at blev det ligesom modtaget efter den hensigt? Men lige præcis med Toaster, der har vi måske, lyst til ikke at have så mange hensigter præcis med, hvordan publikum skal reagere og så videre. Så kan man, du ved, normalt, så er det jo meget normalt museum, så går meget op i, hvor mange besøgende og sådan noget, men det er faktisk et fokus, vi har skubbet lidt til side for at give plads til noget mere eksperimenterende. Og derfor kan du også se med gøjlerne, at der er faktisk mange formater i spil. Der er både noget live performance, som foregår ude i det offentlige rum omkring Storkespringvandet. Ja. Der er noget tekstbordet, karakterbordet, skuespil. Der er noget videodokumentation, som spiller ind. Kunstneren var også god til Mathias Dyr selv at være en stemme, der introducerede ret meget til de her forestillinger og de her live dele. Så igen det der med, at der har du en mindre rendyrkelse af en form. Yeah. Og et mix og en scrap eller en collage af noget. Og det var også spændende at se, hvordan de omtolkede rummet over tid. Vi er jo ret vant til i billedkunsten, at vi stiller et objekt, og det meste vi gør, når vi har stillet det ind i det hvide, rene rum, det er at støve det af. Vi flytter for guds skyld ikke på det, og vi putter da ikke sminke på det. Altså, du ved, altså, der har Mathias været inde og gøre noget helt andet, og de her skulpturer levede nogle gange også ude i caféen og ude foran på pladsen. Så han stiller sig jo et helt andet sted i forhold til de traditioner, som billedkunsten har haft, og er mere over at måske låne greb fra scenekunsten. Ja. Det der, jeg synes er interessant, ikke? Hvis man snakker om det tværæstetiske, hvad er det så mener, man snakker om? Ikke? Hvor sådan umiddelbart, så vil jeg sige, at så mindede det her mest for mig om teater. Mens at det der med, mens at jeg havde nok... Der bliver, når man så kalder det kunstteater, så bliver der, eller når man begynder at snakke om det tværæstetiske mellem billedkunst og teater, så bliver der ligesom produceret en anden, men det er også fordi, at jeg er måske ikke rigtig publikum, fordi jeg har selv lavet for meget af sådan, og så jeg tænker for meget sådan begreber fra forskellige kunstgenre, og så og det er jeg faktisk glad for, at du gør. Det, jamen, det er dem, ligesom det. At tænke,
Altså, det er derfor, jeg ligesom er interesseret i. Det er derfor, jeg jo spørger sådan lidt naivt, hvordan er det publikum? Fordi jeg vil gerne have at vide, hvordan publikum oplever det. Ikke? Fordi, fordi at spørgsmålet, om jeg kan ligesom tage, om jeg kan tage min egen oplevelse alvorligt i den forstand, fordi den er for teknisk, kan man sige. Ja, men det spørgsmål, kan man sige, ikke? Jeg er rigtig glad for, at det er det spørgsmål, du når frem til. Fordi det er faktisk det, vi gerne vil. Vi vil gerne sætte spørgsmålstegn. Og det synes jeg faktisk, man kan... jeg tror, oplevelsen af gøjlerne er vidt forskellige ud fra, hvem du taler med. Og det er faktisk et godt sted. Fordi at, det handler om toaster, er et eksperiment, og det handler om at gøre noget helt anderledes. Og man kan sige, jeg tror, de folk, der stod inde ved Storkespringvandet, der så jeg jo, jeg kiggede på publikum, der stod rigtig mange mennesker, og de havde jo alle sammen en telefon foran deres blik. Fordi der sker noget visuelt. Og det er det. Og det har de også nogle gange i det hvide rum, men det er lidt mere skjult. Altså derinde, der blev det meget tydeligt for mig, at det her publikum var til stede i to lag. Eller de var til stede med dem selv, som oplevede noget, men så havde de også i gang med sådan en eller anden form for videreformidling af noget æstetik, der bare er der. Fordi det var nemlig mindre teater, for der var ikke replikker, der var lidt nej, man kunne i hvert fald ikke, man kunne ikke høre så meget. Det er det der, nej, det er det, der sker i sådan et rum. Og det var også tanken, at der var noget lydbagtæppe egentlig, og at det var meget domineret af stylterne og det visuelle i det. Og der er vi jo tilbage, som projektet handler om, gøjleren, ikke? Altså, hvordan er det gøjlerens, hvad er gøjleren for en type, hvad er det? Kunstneren skal kunstneren underholde os, skal vi lave parodier, skal vi være seriøse, skal vi være politiske, altså det er jo faktisk det, det var også sådan et genre forvirring, kan man sige, forstået på den måde, at der bliver brugt for mange fortællige ting, som tvang dig til at sidde, altså også herinde til de der live ting. Hvor er vi egentlig på vej hen, og hvad er det for noget? Ej, det der... Og krævende også, ikke? Det der var faktisk meget sjovt og sådan noget. Ja, den tapper lidt ud af det, og det der med... Det var jo sådan... Det var meget fragmenteret i den der forstand, ikke? Ja, og du beder jo om en vis dedikation til dit publikum, når du laver et forløb, hvor du skal forestille dig at være inde i et univers i en måneds tid, hvor du kommer på nogle forskellige datoer og oplever nogle episoder, og vi er jo også, kvad det her on-demand-univers, der er vi jo også nogle gange inde i en eller anden serie i meget lang tid. Vi kan jo godt bruge et halvt års tid sammen med de samme karakterer. Ja. Så igen, så vil jeg sige, der er noget, som, hvor det her eksperiment prøver også at sprænge rammerne for. Normalt vil man måske sige, det var lidt... Ja, det synes jeg faktisk, det har du jo ret i, at det kommer lidt. Det er sådan en netflixisering, ikke? Og det har man jo også snakket meget om. Det har også sådan kunstnerisk, producentmæssigt har man snakket utrolig meget om, hvordan man... Hvad man kan i en serie, hvad man ikke kan i en serie, og vi ser serie på en anden måde og har en anden forventningshorisont og sådan noget. Og det er man også begyndt at have i live sammenhæng. Det er lidt det. At man ligesom sætter ting i serie for, og, altså, som jo dels er sådan et kommercielt trick, men det kan også have sådan noget, det kan også have et andet perspektiv, kan man sige. Man kan også bruge det sådan noget andet. Så det tror jeg egentlig, det er der jo ikke nogen risiko, vel? Det er jo ikke nærmest bare sådan... Det er måske bare det der sker. Godt, vi kan også godt lide, at vi har risikoen for at gå glip af noget. Lige præcis. Så vil vi gerne komme og sådan noget. Altså, jamen lige præcis. Så vi er jo måske ude i nogle nye kulturvaner på den måde. Så tror jeg, og så har det også noget, og serien lægger også op til, at give også større mulighed for, at man ligesom kan gå ud og opleve noget. Ikke? Og der er et stort behov for at gå ud og opleve noget. Ikke? Altså, det tror jeg faktisk også. At der er en vis interesse i, at tingene opstår lidt mere spontant. Publikum kan egentlig godt lide at blive lidt overrasket over, hvor og hvordan og hvornår de møder billedkunst eller teater eller opera. Altså, man ser mange af de kunstneriske fag begynde at lave formater, der er meget mere fleksible, og som ikke handler om en åbningstid, lige mens folk faktisk sidder og er på arbejde. Eller ved, altså sådan, vi er jo ved at... Og omdefinere, og det er jo også fordi, som jeg tidligere også sagde, det vokser. Altså, kulturpublikum er en voksende størrelse. Så det bliver bredere, og der er nye behov. Ja, men det er rigtigt. Men det hænger selvfølgelig også, lidt sammen med det der med, at tingene, det er jo også en form for sådan tværgående problemstilling, kan man sige. Ikke? Det tror jeg bestemt. At dagliglivet ligesom bliver blandet op med både arbejde, og det går sådan lidt i opløsning, det hele. Ikke? Og derfor er det der... i det der work in progress omkring kunsten, som du startede med at snakke om, er jo også sådan et element i den proces, kan man sige. Ja, at det, som, og det var jo også det, I forsøgte. Det havde jeg ikke mulighed for så meget at opleve her med den der gøjleren, fordi jeg ikke havde mulighed for at komme. Nå, de åbne meget, prøver, ja. Men de der, så jeg så aldrig nogle af de der åbne prøver, fordi det synes jeg egentlig døde jo... Altså, det var et godt tilbud. Det var næsten mere interessant. Ja. Men det er jo også glad for, at du spændende at få lov til. Ja, det er det nemlig. Og som jeg også tror... Altså,
af noget, der måske vil være interessant frem af banen eller sådan noget. Ikke? Altså, det er i hvert fald noget, jeg selv synes og selv arbejder meget med, at, at det der åbne værksted har nogle muligheder. Ikke? Man kan sige, at det behøver ikke at være færdigt, eller også fordi så kan man få lov til, så bliver processen ligesom det vigtigere end produktet. Det er det. Man kan sige, at rent formidlingsmæssigt sker der måske også lidt i kraft af, at der er mange, der mener, jeg er ikke markedsføringsekspert overhovedet, det er ikke den uddannelsesmæssige baggrund, jeg står med, men der er mange, der mener, at på sociale medier, der er den her proces bagom, behind the scenes, hør kunstnerens stemme, hør refleksioner ned i og se, hvordan... Du kan se et medie som TikTok, hvor der er utrolig meget, der handler om bearbejdning af overflader, eller flætninger, der bliver flettet op på en bestemt måde. Altså alt muligt. Og det er jo, det er jo den næste generation, som ligesom nu rigtig godt kan lide de her formater. Så det, det tror jeg også er noget, der kommer til at vokse mere og mere, at det, der er online, er faktisk lidt en anden type formidling, lidt en anden, et andet anblik i, kunstens rum, og det er jo så... Det hele, altså det kan jo så både være musik, billedkunst, scenekunst, altså det hele, ikke? Så for der sker også noget der, tror jeg. Ja, men det du tænker på, der sker der, det er, at det sådan er mere, det er mere uformelt, og det er mere ind i, hvordan ting skabes, og det er, det er i høj grad kortere, som nogle små det vi i gamle dage ville kalde pitch. En lille kort altså, intro til noget. Det eneste, der er pitchen. Ja. Men det kan også, altså jeg tænker også, det handler om, at alting går meget stærkt på sociale medier, og det flyder meget, og det der med, at det også kalder på noget autentisk igen. Fordi at objekterne, kunstobjekterne konkurrerer mere og mere med de kommercielle objekter, der også ligner kunst, der også bliver sat op i flotte hvide rum, og altså sådan, der sker et eller andet, hvor det er svært at adskille, hvad ting, fordi det går hurtigt, blik er meget hurtigt igennem noget, så når du bliver præsenteret for noget mere autentisk, hvor du ser noget håndværk, eller du hører en kunstner ytre sig om noget, så har du nemmere ved at afkode og aflæse, hvor er jeg henne, hvad er det, hvad bliver der talt, hvem taler til mig, hvorfor taler de til mig, eller hvad er det for en verden, jeg bliver trukket ind i. Men er det, fordi det ligesom minder om noget privat, og det private er... Det er i hvert fald mere typisk, mere personbåret, og det er jo også, igen, altså nu er jeg ikke i markedsføring, men folk taler jo meget om influencers, og lige nu for tiden bliver der talt utrolig meget om sådan en Sidney Lee-karakter, og hvad er det betyder, at vi lige pludselig er meget mere interesseret i reality-tv end den dokumentariske, oprindelige dokumentariske genre, eller sådan, altså... Og der tror jeg faktisk, at selvom vi igen godt kan lige måske at sige, at der er noget, der er højkulturelt, og så er der noget, der ligger et andet sted, så tror jeg igen, altså, vi skal holde op med at sætte de der hierarkier så adskilt. Fordi det er i virkeligheden, det er kollapset, kunne man sige. Fordi det er forsvundet. Det er forsvundet, og der anden forstand. Michael Bertelsen sidder og hylder Sidney Lee, så der har du igen en hyldest, der går på kryds og tværs af det, du førhen ville tænke som et meget skarp hierarkisk opdeling, eller faglig opdeling. Eller. Er der noget andet, du brænder inde med? Jeg håber, at folk vil fortsat forholde sig åbent til, hvad kuratering er for en størrelse, og hvad det gør, og hvordan det udvikler sig. Fordi jeg selv ser det som et meget eksperimenterende felt, hvor netop genre og traditioner og diskurser og politikker og alt muligt faktisk er i fortolkning i sådan en konstant proces, eller hvad man skal sige. Så jeg håber, at folk vil tænke over kuratering også på den måde. Og så er det mindre vigtigt, synes jeg, om du har kunstneren bag, kuratoren bag, eller noget helt tredje. Ja. Men mange tak for din tid, og det var rigtig spændende. I lige måde, Morten. Tak for spørgsmålet. I har lyttet til en bonusudsendelse, produceret af Fremmedhed og Bekendtskab. Hvis I har fået appetit på mere, kan I læse videre på thewhiteafrican.blogspot.com og gå i vores fodspor på inmyfootstep.wordpress.com. Vi sender nye afsnit af vores radioføljeton hver den første tirsdag i måneden.